Yes, lad os prøve igen. Min skærm på det kamera blev helt mærkeligt. Det blev sådan helt mørkt. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede. Jeg sad og forklarede, at jeg har lavet nok video den uge her. Jeg vil uploade en Teams video, jeg sidder samlet. Samlet som NetTV. Det er sådan et sæt med tre i, som hedder 3 i 1 sæt. Så man kan lave tre i en på dansk. Man kan lave tre forskellige og tre på engelsk. Det vil jeg forklare, så var mit kamera helt mærkeligt. Så jeg mangler den der på dansk, jeg vil lave i morgen. Men jeg gider altså ikke mere nu. Nu er det altså slut. Så skal lige det er en Netflix video det her. Klokken 7:12. Jeg vil så videre på min Star Trek her. Så vil jeg gå i seng og væk ur sat til. Nu lige putte mit gamer keyboard på plads. Ledningen skal ikke være sådan, men jeg kan ikke, nu har jeg kamera i hånden, jeg kan ikke rette det. Det larmer helt vildt, når det vælter. Jeg skal lige smide det papir ud. Og jeg vil lige tage mig et sjat saft. Jeg har simpelthen været så tørstig hele dagen jo. Men jeg tror også, det er noget at gøre med, at jeg er på diæt jo. Meget af det vægt, jeg taber mig, det er jo væske. Ens krop består, hvis der er 70% væske. Så jeg har jo tabt mig mange liter, altså jeg har tabt mig snart 30 kilo. Så var det ikke der røget 20 liter væske for min krop også. Måske derfor jeg er så tørstig hele tiden. Ja. Men nu er jeg altså ikke bare vand, ja, det er jo fedt. Fedt i mit krop, det er jo ikke bare vand, jeg render rundt med desværre. Så kunne det være meget nemt at tabe sig. Yes, hvor meget det, jeg tabte mig, det er jo vand også. Jeg taber også væske i min krop, jo. Så jeg kan godt mærke, at jeg bliver lidt mindre, men jeg er, så ikke, jeg er stadig over 100. Jeg er stadig over 105 kilo. Så jeg er jo ikke let. Jeg føler mig ikke let på nogen som helst måde. Jeg føler mig enormt tung, og min mave er jo helt... Du ser, min mave ligger jo helt op på bordet. Selvom jeg har tabt på 30 kilo, så den der mave kommer jeg nok til at have. Også selvom jeg kommer ned på ja, under 100. Så det bliver nok mindre og mindre på tiden jo. Så jeg vil se videre den der Star Trek. Jeg orker ikke at uploade mere nu og sidde og klikke. Så jeg vil så gå i seng nu, jeg må uploade det her i morgen så. Hvis jeg husker nogle gange, glemmer det. Jeg kan ikke begynde at optage Star Trek til YouTube. Jeg må lige sætte den i gang. Nej, så slår det ikke, du er ikke. Må ikke have musik. Det er forbudt på YouTube. Men jeg vil se videre der på den her. Og klokken er ved at være midnat. Det er sæson 2, episode 3. Jeg vil lige spille det sidste saft. Jeg har sagt, jeg er mega tørstig hele tiden. Så må vi slukke, så vil jeg se Star Trek her. Jeg vil lige tage min shorts af.